Hej alle sammen på YouTube. Jeg har været i praktik på et aktivitetscenter. Grunden til, jeg har været det, er fordi jeg skal have STU på til sommer. Og jeg har fået 216 abonnenter nu her. Så jeg er mega glad og taknemmelig over det. Tusind tak, fordi som med. Husk at like og subscribe og kommentere. Det er vigtigt. Hej hej.